Dit indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Anders, stort tillykke med den nye kontrakt her i SIF. Er det en god studentergave for? Ja, det er det bestemt. Det er noget, jeg har kæmpet for i lang tid, og noget, jeg så vil også blive overrasket over, da den kom på bordet, men det er jeg helt sikkert glad for. Jeg håber, det kan være en god start på det næste år, hvor jeg så kan have fuld fokus på fodbold. Det her med lige pludselig at få den der kontrakt, som du har kæmpet for i lang tid, hvordan er det? Ja, det er, man bliver selvfølgelig rigtig, rigtig glad. Også nu, hvor tiden var ved at løbe lidt ud, kan man sige, som ungdomsspiller. Så er det lidt en forløsning endelig, at det lykkes, kan man sige. Så nu skal jeg bruge det til at fortsætte min udvikling. Det er jo ikke endestationen at få den første trainee-kontrakt, men det skal forhåbentlig bygges videre på til en fuldtidskontrakt. Det er jo endestationen med skolen lige om lidt. Du bliver student næste uge, og kan så fuldt ud fokusere på fodbolden. Hvad er det for nogle skridt, du håber at tage? Ja, men det er klart, at nu skal jeg ikke koncentrere mig om skolen, så i stedet kan jeg med ind her på anlægget hver dag og have fuld fokus på min fodbold og fuld fokus på, hvad jeg kan udvikle mig. Og samtidig også, så får jeg selvfølgelig også en masse fritid, som man kan bruge fornuftigt. Og du træner med her i dag for første gang, efter du blev testet og så videre, kan du komme med her i truppen. Hvordan var det? Ja, det var dejligt. Det er et stykke tid siden, jeg har trænet med førstehold, og det er altid dejligt, og man bliver udfordret rigtig meget, så det var dejligt at være tilbage. Og du har jo trænet lidt mere tidligere, i hvert fald da vi var på træningslejr blandt andet. Har det også givet sådan en ro for, at man egentlig godt kan være med på det her niveau? Ja, altså nu har jeg prøvet det før, og som jeg siger, så bliver man udfordret, men ja, der er selvfølgelig ikke, de første par gange har man selvfølgelig nogle nerver, men nu kender man niveauet, og nu kender man gutterne, så det er bare altid fedt at være med på et så højt niveau.